Og i dag, der tænker jeg simpelthen, at vi skal lave en ny video. Og en af de ting, vi skal lave i den her video, det er for eksempel at kigge. Du vil prøve at kigge alle de penge, jeg har fået. Hold nu op. Der er virkelig mange ting, jeg har. Men dem har jeg tænkt mig at bruge i den her video, og lol, der ligger også nogle penge her. Men det er så lige en anden sag. Og så, wow, et skævt tårn pizza, og der er mange af dem. Men det, jeg simpelthen har tænkt mig i dag, det er, at jeg skal købe en True Fate Nero og en Office Garage. Fordi at, når vi lige kommer ind på de her computer, nå ja, hvorfor ikke bruge de her computer? Nu når jeg har købt det Office, og de følger med. Men som I kan se, så har jeg faktisk råd til en Office Garage ret meget. Og jeg tænker, at jeg også har råd til en True Fate Nero, hvis jeg har rent rigtigt. Så lad os lige prøve at kigge, om vi kan finde sådan en True Fate Nero et eller andet sted. Ja. Nå jo. Hvad med, at vi lige finder en Bugatti Chiron, som den er en kopi af? Nå, ja. I kan selvfølgelig ikke se den. Tror jeg ikke. Men jeg prøver at pimpe den ud efter et billede. Det vil jeg lige smide et billede op på skærmen her. Og ja, så tænker jeg, at vi prøver at pimpe den efter den her, men ja, lad os se, om vi kan finde den. Jeg mener, den er inde på Legendary Motorsport. Nej, det var en adder. Nej, den er ikke her. Er den inde på San Andreas Superautos, eller hvad? Nej. Nej, den er heller ikke her. Så må den være... Nej, den er... Den må være inde på Benny, så. Så må den være inde på Benny's. Nå, ja. Her er den. Og jeg tænker simpelthen, at vi køber den i sort. Fordi at, som vi så på billedet, det er sådan, den ser ud. Og jeg tænker først, vi køber den her, og så køber vi en Office Garage, imens vi venter på det. Og som I kan se, så har jeg stadig penge nok til det. Så jeg har regnet rigtigt, og det er super dejligt. Og vi har, har vi råd til noget af det her? Nej. Nej, vi har ikke råd til det her. Så. Men, ja. Nej, stadig ikke råd. Jeg skulle måske have sparet lidt flere penge sammen. Men ja. Men jeg tænker bare, at vi køber det her. Og så er det købt. Og så tænker jeg bare, at vi springer frem til, at det er min bil er kommet. Så ja, der tænker jeg, vi spoler frem lige om 2 sekunder. Men først skal jeg lige sige, at jeg tror, det bliver en mega fed bil. Og jeg har aldrig set en Office Garage før, så det bliver spændende. Og som I kan se, så er jeg kommet her, og mit optagelsesprogram, det fuckede lidt, så den havde ikke startet, da jeg troede. Men som jeg lige fandt ud af på vejen herhen, så har den faktisk den der automatiske hækspoiler, der lige går op, hvilket er fucking sejt. Og så er den altså også bare voldfed. Men lad os køre den ind. What the fuck? Kører man ind i en bilgarage, eller hvad? What? What en fed animation, faktisk. Federe end facility. Lol. Fuck, hvor fedt. Men jeg tænker, at vi skal køre den hen til en tuner, så vi ses herovre ved Benny's. Og så er vi simpelthen kommet over til Benny's, og som I kan se, vores hækspoiler, den virker stadig. Men jeg tænker, vi tuner den herinde, og jeg har ikke så mange penge, så jeg tænker, vi pimper den herinde. Jeg tuner ikke nogen af de der ting, jeg pimper den i udseendet. Og upgrade, det gider vi ikke, fordi at så mister vi den dynamiske hækspoiler. Bum bum bum, hvad skal vi starte med? Hvad vil vi starte med? Respray. Nu, ja, jeg tænker lige at kigge tingene igennem først. Ah, det er ikke helt så fedt. Respray, det er meget godt, fordi at når vi har en respray color, og det er lige lidt for kraftigt, men når vi har coloren, så er det lidt nemmere at pimpe bilen ud efter den. Ah, jo, mat kunne måske godt fungere, det tænker jeg måske godt, det kunne. Ah, eller hvad? Jeg tror altså, vi skal have noget classic eller metal. Nej, prøv at vente.
hvis vi beholder den i sort, selvom orange kunne se fedt ud, så hvis vi prøver ind... Nej, hvad fuck laver jeg? Fuck, jeg styrer, mand. Jeg er fucking dyr. Hvorfor kommer jeg... Hvorfor gør man sådan noget der? Spørg ikke mig. Hvad med, vi prøver secondary color og ændre den til blå? Som vi så på billedet tidligere. En Bugatti Chiron, som jeg ville prøve pimpen efter, den havde blå. Ja, men... bum, bum, bum. Nej, det fungerer sgu ikke helt rigtigt, det der. Hvis det skulle være noget, så skulle det være omvendt. Så hvad med, at vi maler den sort det bagerste, eller sådan noget, I guess? Nej, det fungerer heller ikke. Hvad med, at vi bare... primary color. Ja. Klasse. Jeg tænker, vi tager den i orange, måske. Jo, orange, det ser faktisk meget fedt ud. Det tænker jeg, vi gør. Det tænker jeg, vi gør, seriøst. Ja, så er det købt. Og jeg tænker også, at vi skal have sort som secondary color. Forkerte vej. Orange på orange kunne faktisk være meget fedt, men jeg tror, vi tager den i sort, for at det ikke bliver orange på orange. Grunden til at tage orange, så kommer det også til at passe med mine andre biler. Jeg har sådan lidt et orange tema kørende lige nu, og det er meget fedt. Nå, trim color. Hvad skal det være? Nej, jo, det kunne være meget fedt, og så alligevel. Nej. Orange, det kunne da være fedt. Det ser fedt ud. Det ser godt ud. Hvad tager vi så? Hood? Hvad ser godt ud? Ej, carbon. Det skal ikke være carbon. Jeg tænker, vi tager den her. Jeg tænker, vi tager den her, seriøst. Ja. Sådan. Exhaust. Eller udstødning. Hvad skal vi tage her? Det der er faktisk meget fedt. Det er det der også. Men jeg synes, vi skal have den med orange, fordi så kommer det til at passe med hexbollen, at det kommer til at gå ned. Ja. Og så tænker jeg, at vi tager den her, og så med orange. Ja. Det er meget fedt. Ja, det her, det tager vi. Eller hvad? Det der, det tager vi. Sådan. Så er det købt. Så er det videre. Lys, tænker jeg. Nej, bombers. Bombers, ja. Secondary color splitter eller carbon splitter. Jeg tænker, vi tager secondary color, fordi så kører vi ikke så meget carbon. Det har jeg på mange af mine andre biler. Hvad tager vi nu? Skirts? Jo. Det skal ikke være carbon. Secondary color skirt, tænker jeg. Tonede ruder. Tonede ruder. Nej. Det ser faktisk bedst ud uden, synes jeg, på den her bil. Lys. Xenonlygter. Xenonlygter, ja. Og neon kits, neon layout. Selvfølgelig skal vi have det. Og jeg tænker, vi tager den i en orange farve. Så det ser meget fedt ud, tænker jeg. Og så tager vi... hvad skal vi tage nu? Hvad er der mere tilbage? Horn? Nej. Jeg kigger bare igennem, sådan, så der ikke er stjerner ved dem. Det giver mig lidt meget stress. Så. Hvis vi lige kigger dem alle tingene igennem, der har stjerner ved sig. Det... ja. Engine? Ja. Brakes? Ja. Men som sagt, så køber alt det her på et andet tidspunkt. Og selvfølgelig skal jeg så armor på et andet tidspunkt. Men det er bare lige nu, der går vi efter at få pimpet vores bil. Pimp my ride. Og ikke to min bil, men pimp my ride.
Så ja. Tie design. Nej, tie smoke. Nej, det har vi sgu heller ikke råd til. Jeg vil sgu lige undskylde. Jeg kunne ikke lige se, at min skærm gik lige ud, så. Men hvad med bare wheel type? Jeg tænker, vi skal have noget sport, hvis vi skal have noget. Chrome rims. Ah, de er sgu lidt dyre, sådan nogle der. Stock. Ja, jeg tænker bare, at vi tager stock. Nej, de ser sgu lidt grimme ud. Det må jeg sgu give dem. Det har de ikke forladet godt. Plus at hjulet bliver mindre. Prøv at kigge, hjulet bliver mindre af det. Jeg kan sgu meget godt lide dem, der er der. Jeg kan godt lide, der er True Fade logo. Men hvad med tuner eller sådan noget? Måske high-end? Ja, prøv high. Så prøver vi med high-end. Jo, det hjælper lidt, men de er sgu stadig ikke helt pæne. De er sådan lidt for Brian-agtige. Altså, ikke fordi jeg har noget mod folk, der hedder Brian, men ja, dem der tuner sine biler helt vildt. Jeg synes altså, jeg kan altså bedst lide dem der. Hvad med tuner? Nej, vi kigger lige sport igen, det tænker jeg. Hvordan ser de ud? Sådan, de ser sådan der ud. Kan vi finde noget, der ligner? Nej, de skulle alle sammen tude grimme, synes jeg. Det er ikke for godt. Ja. Nej. Tire design, tire achievement, det skal vi selvfølgelig også have. Bulletproof tires på et andet tidspunkt. Og selvfølgelig skal vi også have orange tire smoke, det køber vi også på et andet tidspunkt. Ja. Jeg tror faktisk, det her, det var alt fra pimpen. Pimp my ride! Ja. Jeg synes faktisk selv, den er blevet rigtig fed. Det synes jeg. Ja. Er der noget, vi har glemt, eller hvad? Der er et eller andet, vi har glemt. Skørt, var det ikke? Eller hvad? Nå, ja, vi prøver lige at kigge den med orange på orange. Det bliver lidt for orange, synes jeg. Så er det altså bedre med sort. Men ja. Lad os køre den hjem til min garage og se, hvordan den passer ind. Ja, og så kan vi også lige få testet, hvor hurtigt den kan køre jo. Jeg synes, den er blevet voldfed, så I må gerne skrive noget i kommentaren, hvad I synes om den. Om jeg har pimpet den godt eller skidt. Og ja. Og det er dejligt, at der ikke er særlig langt fra mit office over til Benny's. What? Den har faktisk rigtig god topspeed. Jeg synes også, traction er ret god. What? Den bremser. Jeg synes, den bremser fantastisk. Det her er en god bil til folk, der har mellem mange penge. Ikke mange penge. Men altså. Og så er vi så kommet til sidste bil, jeg skal køre ind. Og den kører vi så ind nu. Og nu har vi flyttet alle mine gode og fede biler. Og de andre, mine krigskøretøjer og offroad, de må stadig være min facility. Okay, hvor kommer den op på etagen over mig? Er der tre etager? Jeg tror kun, jeg betalte for én. Hvad? Havde jeg ikke kun betalt for én? Eller var det bare mig? Jo? Nå, det giver mening. Der kan ikke være 20 biler i på hver der kan ikke være 20 biler på hver etage. Der kan være 2, 4, 6 biler på hver etage. Og så må der være 2 etager, hvor der kan være på vand. Skal vi lige gå herind, så kan vi se det. 2, 4, 6, 7.
Nå, som I kan se, så er det her der blevet en meget fed garage, tænker jeg. Vi kan måske bytte om på nogle af de her biler, tænker jeg. Fordi hvis vi lige får Centorno byttet ud med Sabre Turbo, tænker jeg. Og Centorno byttet ud med Schwarzer. Og Comet byttet ud med Essential. Og Banshee skiftet ud med Schwarzer. Sådan her, så det cirka efter hastighed, at de er blevet. Ja. Ui, den er så blevet lækker. Den her. Så det her, det er den hurtigste. Næst hurtigste. Tredje hurtigste. Fjerde hurtigste. Femte hurtigste. Sjette hurtigste. Syvende hurtigste. Ovenpå der. Men jeg ved ikke, om vi skal ændre den her til orange. Det må I skrive i kommentaren, hvis det er, I synes, jeg skal. Men jeg tror ellers, jeg vil sige det, man kalder. Mange tak, fordi I så med på den her video, og vi ses i min næste video. Ah.